Hej gruppe. Vi vil her komme med et par forslag til videreudvikling af vores undersøgelsesdesign. Rammerne er sat ved, at vi har gennemført et interview, udarbejdet en sketch og til sidst fået deltagerne i fællesskab til at lave en fælles sketch. Vi har et relativt begrænset kvantitativt grundlag, så det kunne vi så sige, jamen det er første forbedringsmulighed. Dernæst har vi lidt oplevelsen af, at vores deltagere ikke bryder rammerne for, hvad man forstår ved rum, og hvad et studiemiljø måske er. Så derfor der kunne vi godt prøve at tematisere nogle lidt alternative forslag, hvilket vi egentlig også godt kunne gøre i forhold til vores sketching. Altså vi kunne konfrontere dem med en prototype eller et andet sketchforslag, som vil gøre, at de måske tænker lidt mere ud af boksen. For det vi ender med at have af forslag er rimelig sparsommelige i forhold til, hvad et studierum eller et studiemiljø er. Det er lidt bygget omkring de samme rammer med et rum, et bord og en computer og nogle små variabler. Vi kunne godt tænke os, at de havde haft mere fokus på rum i højere grad. Men sådan er det jo.